Hej, mit navn er Slikpilsen, og velkommen til mit slikhjørne. Det her, hvor man kan lave sin egen slikkepind. Så kom, lad mig vise jer rundt. Jamen her kan man blandt andet blande sin helt egen bolsjer. Vi har 20 forskellige varianter, man kan vælge. Så tager man simpelthen bare et glas, fylder det med sine yndlingsbolsjer. Jamen velkommen til mit lille hjørne her, hvor det er, at vi får lov til at lave slikpindene. Det er primært kun her, jeg er, når jeg er heroppe, og så under varmelampen. Men her, der har vi kølebordet, hvor massen kommer af, når den har været kogt. Så er der vores station, hvor der bliver kogt, hvor massen ligger og koger. Alt fra 5 minutter til en halv time, alt afhængig af hvor stort det er. Og så her nedenunder, der har vi alt vores smag og farve, så vi altid kan lave forskellige farver og slikkepinde. Tag bonbonland, her er højt humør. I bonbonland kan du være skør. Tag bonbonland, her bliver din dag perfekt. For i bonbonland er der skideskægt. Tag bonbon. Det er nemlig farve. Og det er sådan, jeg ved ikke om I har prøvet derhjemme og skulle prøve at lave glasur eller pandekagej og oplevet, at man bare skulle bruge helt vildt meget farve for at få farve frem. Er nogen af jer, der har oplevet det? Ja. Her vil jeg gerne have nogle slikpinde, der smager tutti frutti og ikke bare smager af rent sukker. Så derfor så hælder vi altså lige lidt citronsyre ned i, og så får vi lige kølet det af her. Nu skal I bare se her. Det er glat, jeg lover dig for jer, jeg skal nok love jer for, at den nok skal blive lyserød. Det er det der, den er helt rød, og nu bliver den lyserød. Tag bonbonland, her er højt humør. I bonbonland kan du være skør. Tag bonbonland, her bliver din dag perfekt. For i bonbonland er der skideskægt. Tag bonbonland, her er højt humør. I bonbonland kan du være skør. Hvis det nu er, man rigtig godt kunne tænke sig at prøve at lave sin egen slikkepind, om det skal være sådan en flad en, hjerte, så skal man bare huske, at når man kommer her i Bonbonland, så gå op enten ved kassen her i Slaraffenland, eller ude foran, der står der også en slikpindsælger, og købe sådan en slikkepindpas, så er man nemlig sikret en tid til at komme op og lave sin egen slikkepind.